debut på Mondiase Park og to mål. Så er du vel tilfreds? Ja, det var en fornøjelse. Det var lækkert og kom godt i gang. Vi har fået 3 point, og nu er vi på tavlen. Hvordan ser du altså holdets indsats i dag? Jamen, vi gør det fornuftigt. Vi får spillet vores spil. De slår nogle lange bolde og er gode fysisk. Men jeg synes egentlig, at vi er gode til at klare de problemer. Altså, de er jo mere fysisk stærke, end vi er. Så vi vidste, at der kunne komme lidt problemer der. Men jeg synes egentlig, at vi klarer det rigtig godt og får i perioder vist vores spil. Du bliver skiftet ud i anden halvleg. Er du tør for kræfter, eller skulle der bare nye tanker på banen? Ja, men jeg tænkte, nu må jeg hellere være med at ødelægge mere derinde, så efter de 2 mål. Ej, jeg var træt, og jeg havde fået en bold i hovedet derinde, og var sådan lidt, jeg var lidt træt, og jeg tænkte, så kunne vi få nogle friske kræfter ind. Ja, med 3 point på kontoen, kan I kigge fremad nu? Ja, det bliver dejligt, og altså, det giver jo også en ro at få 3 point nu. Fra start af, vi er kommet godt i gang. Vi vil gerne lave det her til en festning her på Mondiase Park. Og nu har vi fået 3 point mod et formodentligt tophold, så det var dejligt.